Hej chef, det er Chris. Ja, hej Chris. Godmorgen. Nå. Chef, Ja. jeg skal sige dig noget. Nå. Det er derfor, jeg kontakter dig, chef. Og hvad vil du sige mig, Chris? Det er noget, som der absolut er en mulighed i dag, chef. Nå. Ligegyldigt, hvor meget du så hyler. Good, she's not.